Det er torsdag den 7. september, og temaet i vores 13.30 udsendelse er skolemad, eller rettere sagt den mad, der bliver spist i skolen. Det vi gerne vil fokusere på, det er selve den mad, vi spiser, og ikke mindst de unge spiser, og hvilken indflydelse den eventuelt kan have på deres videre liv. Vi sender direkte fra Vejlebroskolen, der har venligst stillet lokaler til rådighed. Og med mig her, der har vi skolelæge Tove Billeskov. Velkommen til dig. Sundhedsplejerske Liselotte Vindsløv. Og så har vi skolens inspektør, Erling Bylov, der er gæst i eget hus. Velkommen til dig også. I skolens kantinekøkken, der står Christian Christoffersen parat med et interview med køkkenlederen. Ja, og vi er altså gået ud i kantinen her på Vejlebroskolen, og som man kan se, der er der hektisk aktivitet herude. Det hænger selvfølgelig sammen med, at klokken er lige før spistid her i dag, og der skal selvfølgelig laves mad til alle de her elever. Det er op mod 650 elever fra Vejlebroskolen alene, men kantinen bliver faktisk også brugt over på gymnasiet. Det er en anden historie. Men vi skal se, hvad det er, I skal lave til børnene her i dag, og det kan man jo se, det er varm mad. Liselotte, ja. Hvad består sådan en menu af? Jamen, dagens ret i dag er krebinetter med, hvor der er rugbrød og gurksalat til. Og det er så en af de lidt lette retter, der er lige så tit, hvor det er med altså alle former for forskellige dagens retter er der egentlig. Ikke? Nu, det her, det er jo for mig at se, så er det jo nærmest aftensmad, kan man ikke sige det? Jo, men det vil jeg nok sige, at det er tilbud nok hver dag en form for aftensmad, at de har mulighed for at købe. Hvordan kan det være, at man gør så meget ud af det, som man ligefrem laver varm mad til eleverne? Jeg ved egentlig ikke som sådan. Altså, nu har vi jo både Vejlebroskolen og gymnasiet, og lige netop varm mad, dagens ret, alt afhængig af hvad det er faktisk rimelig populær. Det er klart, at hvis det er noget af børnens mad, jeg godt kan lide, som spaghetti og kødsovs og alle de der ting, så går det selvfølgelig lettere end måske lige den ret, vi har i dag, som er krebinetter med rugbrød til. Så er det noget, der påvirker jer, børnenes ønsker om forskellige retter? Jamen helt sikkert. Helt sikkert. Vi går selvfølgelig efter, hvad børnene godt kan lide, og mængden af, hvad vi laver af dagens ret, er også efter, hvad vi ved, hvad børnene godt kan lide. Ikke? Hvor mange køber det her? Hvor meget regner I med at skulle sælge af dagens ret i dag? Nu i dag der, er det nok ikke utroligt meget. Der ligger der omkring 25-30 stykker, både til gymnasiet og til Vejleskolen. Ikke? Men hvis det er spaghetti og kødsov, så kan vi meget let komme op på omkring 100 personer, ikke? 100 dagens ret. Og hvis det så er risengrød, der har det været så slemt, så vi må dele det op i to dage, så den ene dag er til Vejlebroskolen, og den anden dag er til gymnasiet. Men hvad tager man så hensyn til maden på en eller anden måde, altså til kosten, til hvor meget fedt der er i maden og sådan nogle ting? Jeg vil sige, at vi tænker over det. Vi tænker over, når vi køber vores kød, at det er med meget lidt fedtprocent der i. Men vi steger det, som jeg kan se krebinetterne i dag, også i lidt margarine og sådan noget. Ikke? Men vi synes, vi er rimelig godt dækket ind ved, at de har en mulighed for at kunne købe både faktisk fedtfattig mad og samtidig noget. Ja, og det kan være, at vi lige skal se, fordi nu er det jo ret begrænset, så hvor mange der vil købe noget i dag sandsynligvis. Men hvad er det så, at de kan få i stedet for, hvis ikke de ligefrem har madpakke med dig? Jamen, der har vi mulighed i, at vi har en fantastisk lækker salatbar, synes vi selv. Og det er noget, der er utroligt populært her. Salatbaren, den kører bare derudad. Så har vi de mulighed for at købe smørbrød. Vi har mulighed for at købe forskellige former for boller med forskellige ting i. Tunsalat, skinke, og æg og tomat og virkelig mange former for forskellige ting og sådan nogle ting. Så på en måde, så kan man sige, at det er elevernes eget frie valg, hvad det er, de egentlig vil leve af, når de er her i skolen? Ja, indtil en vis grænse, vil jeg sige. Godt. Er der nogen, som blander sig, kan man så sige, i det udvalg, som du har her i kantinen? Jeg ved ikke. Jeg vil sige, at jeg synes, at vi selv får lov til at køre det meget pænt. Vi har været inde på, at der skulle køres noget sundt mad. Og det var så ikke så populært, at det var 100% sundt, fordi det var meget at gå fra det ene til det andet. Og det kunne vi så godt mærke på eleverne. Det var ikke det, de var mest begejstrede for. Gymnasiet for eksempel ville slet ikke være med på det. Men det er klart, der var de ikke så begejstrede. Vel? Altså, de ville meget gerne have deres tunfyldt med en lille smule mayonnaise i. Ikke? Og det er vi så gået tilbage til indtil videre i hvert fald. Du har så også den daglige kontakt med eleverne. Hvad er dit indtryk sådan helt generelt?
Hvordan lever de, synes du? Altså, fordi en ting er, hvad de så spiser her, men der, de kan jo også gå ned i kiosken, når de kommer hjem fra skole. Altså, har du et indtryk af, hvor sunde er børnene her i området? Jamen, altså umiddelbart her på skolen, synes jeg da egentlig, det virker som om, at de egentlig lever som meget sundt. Det er nok også derfor, at vi siger, at så længe de kan købe nogle ting, som ikke kun måske er 100% sundt, så er der måske chance for, at de ikke går hen til købmanden og køber franske kartofler og de forskellige ting. Nu for eksempel sådan noget som drikkevarer, sodavand og iste og sådan noget, det har vi slet ikke til vej på skolen mere, vel, at det havde vi på et tidspunkt. Så jeg synes da, at det er da helt sikkert, at vi er medvirkende til, at de måske nok lever, at vi er lidt medvirkende til, at de lever lidt sundt i hvert fald, vil jeg så sige, i gåseøjne. Altså. Det her med sundhed, det vender vi tilbage til senere program, men du skal faktisk videre, du skal have lavet det her klar, og jeg skal være klar til at servere det her om lidt. Så vi vil stille om til bordet nede ved Torben, hvor, på den anden side af disken, hvor man er klar til at tale om børn og sundhed. Ja, det er rigtigt, og Christian skal have travlt, for han skal herned sidde ved siden af os. Tove Billeskov. I den 8. september 1998, der holdt Sundhedsstyrelsen en strategikonference med titlen Børn, mad og måltider. Og det er jo et emne, som er vældig op i tiden. Der er jo ikke et skoleår, der starter, uden at nu diskuterer man altså skolemadpakker igen. Helse har lige været ude også med en artikel med mad i skoletiden. Der bliver talt meget om det, men samtidig så kom WHO ud med en rapport her i foråret, der placerer Danmark på en 28. plads rent folkesundhedsmæssigt i Europa. Og så kan man så sige, står det virkelig, som WHO siger, står det virkelig så dårligt til med børnene og de unges madvaner? Ja, man må nok desværre sige ja til, at det står ret dårligt til mange steder. Altså, det afspejler sig blandt andet i den tiltagende fedme og overvægt, vi ser i hele landet, og det ser vi jo bestemt også i Ishøj. Vi har lavet en opgørelse her i Ishøj for at se, om det samme gjorde sig gældende her. Det kunne vi jo konstatere, at det gør det. Omkring 9% af skolebørn i hvert fald er faktisk overvægtige. Og når vi siger overvægtige, så er det sådan temmelig overvægtige, ikke? Og det må jo sige så være meget. Så det er jo tegn på, altså, at kosten er ikke god nok. Den er simpelthen for fed, kombineret med også andre vaner, såsom at motionsvanerne så også er for ringe, ikke? For det har selvfølgelig også det er også det, der spiller ind, ikke? Så de to ting holder op mod hinanden er for dårlige. Liselotte Vindslud, du er sundhedsplejerske i systemet. Nu ved jeg godt, det er et skoleområde, du har med at gøre, men sundhedsplejerskerne er jo egentlig dem, der møder børnefamilien lige når de har fået den yndige lille baby og står lidt usikker og måske skal rådgive omkring det her spørgsmål, også med mad. Tror du, at budskaberne fra sundhedsplejerskerne trænger for dårligt igennem til forældrene, siden det egentlig går så galt, som man siger? Jeg vil lige sige, at jeg kommer altså også ved de små børn. Altså alle sundhedsplejere kommer både ved spædbørnene og har også skolebørnene. Nej, jeg tror ikke, vores budskab trænger for dårligt igennem, men man må jo sige, at det er begrænset tid, vi kommer ved familierne. Altså, vi kommer typisk 5 gange til andengangsfødende og 7 gange til førstegangsfødende. Så det er jo ikke, fordi vi er der så ofte, men jeg tror da bestemt, at vores budskab trænger igennem. Men, og vi gør der en masse for at fortælle om sund levevis og en god nærende kost til børnene. Men der kører et projekt i øjeblikket, der hedder ikke tip, trap og tynde, eller hvad det hedder, tip, tab, tynde i Kongvær. Kan du ikke lige kort ridse op, hvad det er for et projekt? Jamen, det var et projekt, der startede her 1. januar i Ishøj Kommune for overvægtige børn. Og jeg har så fået 10 timer om ugen til at beskæftige mig med det projekt. Og det består af 3 elementer. Det består dels af en individuel rådgivning til forældre og børnene. Det består af en motionsdel, hvor børnene tilbydes at komme til motion en gang om ugen gratis. Og så består den af et tilbud om madlavningsaftener, 5 madlavningsaftener, hvor familien kan komme, hele familien. Og på de madlavningsaftener, der er der en diætist 2 af gangene, og psykolog deltager også. Tove Billeskov, jeg har været på indkøb, og noget af det står her på bordet foran mig. Jeg tror hurtigt, at vi kan konstatere, at der er sådan stavlet op i en eller anden form for en usund, eller en mindre sund ende her, altså op i en række, som vi har vedtaget. Den er sund. Hvor er det går galt, når vi specielt kigger på de unge, på dem, der går i skole?
når vi kigger ned, herned over det her bord. Er det det her, de spiser? Eller hvad er det, de får fat i? Det er jo ikke sådan, at man ikke kan få børn til at spise hvidkål. Så det er klart, som det ligger der, så ser det jo forfærdeligt kedeligt ud. Ikke? Så bliver det jo den der med, at det sunde mad er altid kedeligt. Ikke? Så det er jo klart nok, det kan man ikke rigtig nære nogen til at spise. Men jeg tror, det skrider sådan op igennem tiden, at der, morgenmaden er for eksempel noget af det, som vi kan konstatere meget hurtigt falder væk. Når man kommer op i 5. og 6. klasse eller sådan noget, så begynder det at være børnene selv, der bestemmer. Forældrene kan ikke længere trumfe igen, måske, eller gør det ikke, kan man sige, at børnene skal spise morgenmad. Så er den almindelige undskyld, man har ikke tid mere, ikke? Og det er jo det første skæve trin, kan man sige. Så kan det også blive lidt smart, at man ikke har madpakke med nogle gange, og det smitter i en klasse, ikke? Og det er igen forældrene ansvar, der svigter lidt, ikke? Og selvfølgelig kan lærerne også gå ind og præge en klasse og sige, at altså, madpakke har man selvfølgelig med, ikke? Og drøfte de ting, ikke? Så er det, så erstatter man med noget andet, fordi selvfølgelig er man jo sulten, det er klart. Og så bliver det noget med at gå, når man får lov, så smutter man i kiosken. Eller hvis man i kantinen kan købe nogle ting, som er lidt for fede og ikke rigtig nærende nok, ikke? Så er det, at så bliver det de ting, man spiser i stedet for. For jeg synes, når jeg sådan ser unge bevæge sig rundt i samfundet, så er der noget her, der er klassisk som nærmest, og det synes jeg, det er de to ting her. Jeg skal ikke reklamere for, men det er lige før, det er en uniformering. Og det får mig til at tænke på, hvor mange sundhedsbudskaber man i virkeligheden fra samfundets side kan skrige ud til de unge, om det overhovedet har en chance rent kampagnemæssigt eller forebyggelsesmæssigt, eller hvad vi skal kalde det, i forhold til styrken i den sociale kontakt imellem de unge. Jeg tror, det har noget at gøre med vores... altså, vi har jo fået en bedre levestandard, så at købe de der ting er også lettere for de unge, end det måske var for 15-20 år siden, ikke? Og så det, at vores kultur afspejler jo også den der amerikanske kultur, tror jeg, med en hurtig leve, altså hurtig mad, ikke? Let mad. Ja, vi har også været på andet indkøb. Den har jeg hernede, og det er jo også sådan lige før, det er, men den har været diskuteret meget. Hvor er det, jeg vil sætte den op? Det er burgeren. Den har jo været genstand. Den siger vi jo egentlig også er hurtig måltid. Men der er nogen, der påstår, at det faktisk er, vi kan godt finde noget, faktisk er det et rimeligt måltid, der ligger i den. Hvad synes I om sådan en? Jamen, en burger kan jo være mange ting. En burger kan være ganske glimrende, hvis du laver den af noget ordentligt brød. Ikke? Det er jo noget brød, der ikke mætter så meget. Ikke? Og der er så kun en bøf i. Der er ikke salat og tomat og andre ting. Ikke? Så en burger er ikke bare en burger. Så du kan lave vældig fornuftige burger, som man bliver mæt af, og som ikke er særlig fede. Men jeg tror, noget af det, der meget gør sig gældende, er sådan noget som McDonald's og Coca-Cola har jo enorme pengebase, kan man sige. Så det er klart, deres kampagner kan jo simpelthen være så store. Ikke? Når vi i Ishøj prøver at lave en kampagne lidt for sund kost, ikke? Så er det jo altså ikke de samme midler, vi har at gøre med. Så derfor kan vi ikke trænge igennem på samme måde. Men der er noget, der tyder på, at der er et gammelt ordsprog, der siger, at du er, hvad du spiser, og du bliver, hvad du spiser. Vi fik refereret her for et års tid siden et projekt i New York, hvor en gruppe meget socialt dårligt fungerende unge mennesker, også kriminaliserede, blev sat, om jeg så må sige, på afvænding kostmæssigt. De blev nemlig sat fra alle de fede ting, slikket, colaen, burgeren og alt det her, og så blev de sat over på den sunde kost. Og det man meget klart kunne se af undersøgelsen var en gruppe unge mennesker, der blev velfungerende, de blev afkriminaliseret, og de var væsentligt bedre i undervisningssituationen til indlæring. Så noget, der tyder på, at det er meget afhængigt af, hvad vi spiser, hvordan vi fungerer. Ja, altså det er jo klart, at hvis man fylder sig med de der sukkerting, ikke, altså så stiger blodsukkeret meget hurtigt, ikke, men det falder jo så også igen, ikke, og så ryger koncentrationen også. Nu er det så en undersøgelse fra Guds eget land, han har sagt, og der kan alt lade sig gøre, men har I lignende erfaringer herhjemmefra? Ja, vi ved, at der blev lavet en undersøgelse i Aarhus, fordi i Aarhus Kommune har man også gjort utrolig meget ud af kost og ændre på kost, også inden for skoleområdet. Og der lavede man forsøg med at give børnene morgenmad og frokost i skolen, sådan at de var ordentligt mætte hele tiden. Ikke? Og i løbet af, jeg tror det kørte et halvt års tid, ikke, kunne man altså helt klart simpelthen måle, at antallet af konflikter dels faldt, ikke, og også koncentrationen var helt anderledes, og dermed heller ikke den der irritation, der sker, hvis man sidder og arbejder koncentreret, ikke, så bliver man ikke så nemt afledt af sidemand og bliver irriteret. Og sådan noget, ikke? Så det var meget tydeligt også, at det er helt rigtigt. Og vi har fået Christian Christoffersen ned til bordet også, og du har sat skolens inspektør Erling Bylov stævne her ved bordet. Ja, fordi Erling, nu har jeg jo været ude og kigge på jeres kantine og se det, jeres udvalg. Vi har også noget af det, man kan købe i kantinen ud over den varmeret, det har vi her på bordet.
og man kan købe salat og frugt. Så i virkeligheden kan man vel sige, at der er mere eller mindre frit valg i jeres kantine, lige fra den meget tunge mad, varm mad hver dag, til det, der så er i den rigtige ende. Er det ikke rigtigt? Jo, jeg synes, at det er et rimelig fornuftigt tilbud, vi giver børnene, og også gymnasiet, der kommer senere, men jeg må da erkende, at jeg gerne så det drejet i mere sund retning. Og jeg vil da godt slå fast, at jeg synes, det er fint at få en burger. Den spiser jeg også selv en gang imellem. Også en pizza. Og jeg har også et par børn, som synes, at det er fint at komme på McDonald's. Men ikke at leve af det. Altså, når jeg siger en gang imellem, så er det ikke en gang om ugen eller hver anden uge. Men en gang imellem er det fint at kunne få det. Og vi har jo heller ikke hørt sundhedsplejerskerne og skolelægen snakke noget om, at man ikke kan spise et stykke wienerbrød. Så lige snart vi snakker sund mad, så er der en masse mennesker, der tror, at sund mad, så bandlyser vi alt det, der hedder det usunde mad. Jeg synes, det er fint nok at få lidt usundt ind imellem. Men den sunde mad er jo så også, hvad man gør den til. Jeg hørte en mand i dag sige, at så sidder man der og spiser sund mad og kigger på tre udkogte porre. Og det er altså, hvad han gør det til. Og der er masser af andet end udkogte porre. Vi prøvede på Vejbroskolen at dekretere sund mad. Og det gjorde jeg per 1. april her i år. Og det var jo en dumhed af dimensioner. Altså sådan noget skal man ikke melde ud, at nu går vi over til sund mad. Ikke? Fordi folk har den opfattelse af sund mad, det er kedelig mad. Hvor kommer den opfattelse fra? Altså, jamen det ved jeg ikke. Det, fordi I er jo tæt på børnene, ja. Og har nogen mulighed for at påvirke, men altså, hvor kommer det fra? Altså? Jamen det er noget, jeg tror, at de får via reklamer, via deres omgivelser. Det er et spørgsmål om påvirkning. Mm. Og påvirkning, det skal vi gøre fra skolens side, helt klart. Forældrene har også et ansvar. Jeg mener blandt andet, at det er forældrens forbaskede ansvar, at børnene kommer om morgenen og har fået noget at spise. Jeg blev spurgt på et forældremøde her forleden dag, om vi stillede krav til forældre, så sagde jeg ja. Og så bad man om at give mig nogen. Og et af de krav, som jeg sagde, jeg stillede til forældre, det er, at børnene de møder om morgenen har spist deres morgenmad. Og vi har jo så taget konsekvensen af, at det nogle gange måske kan knive for nogle forældre at nå morgenmad, så vi faktisk tilbyder morgenmad her på stedet fra klokken 7:30 af. Men jeg så har prøvet et forsøg med at få det fuldstændig radikalt ændret, og det må de så opgive? Ja, altså jeg blev påvirket af nogle lærere, som kom og sagde, at nu synes vi, at der skal ske en omlægning af kosten nede i kantinen. Og altså vores lærerkollegium er jo spredt, ligesom man er ude i samfundet. Vi har dem på den ene yderfløj, som kan leve af klide avner, og så dem på den anden, som synes, at det er fint med burger og spiser dem. Ja, den gyldne middelvej er helt fint. Men vi drikkerterede så sund mad, og det vil sige blandt andet mayonnaisen i tunsalaten, den blev skåret kraftigt væk. Og efter en måned, der måtte vi opgive det, fordi salget dalede kolossalt. Og det var der ikke oplysning, det manglede på. Men så kunne vi så overveje, om vi skulle imødekomme alle folkets ønsker, eller om vi skulle leve med den her nedgang i kantinesalget. Jeg valgte så at sige per 1. maj, at nu gik vi over til de gamle tilstande på Vejbroskolen. Men det morsomme ved det er så, at på sidste skolebestyrelsesmøde, der sad en elevrådsrepræsentant, der pev over, at man stadigvæk serverer sund mad på Vejleboskolen. Og det er okay. Altså, det er den gamle, som de fik før den 1. april. Så det er så et udtryk for, at I har hele spektret ganske vist? Ja, men altså min kvart bestod i, at jeg meldte ud, nu går vi over til sund mad, ikke? Og gjorde det endda over hele skolen. Det skal man aldrig gøre. Man skal lirke den lige så stille og roligt ind. Men baggrund for, at I godt vil have maden sundere, det er selvfølgelig børns trivsel, men har det også, kan I mærke en indflydelse på kvaliteten af skolen, altså på undervisningen, i forhold til det, som de unge indtager? Jeg håber ikke, at vi kan mærke en forskel på kvaliteten af undervisningen. Det er jo læreren, der står for det. Jamen, jeg tænker på, at de spiser om morgenen. Modtagelighed. Modtageligheden, det var noget andet. Vi kan godt spotte de børn, som stort set ikke får morgenmad. Og jeg giver ikke en pind for de forældre, der siger, at vores barn siger, at hun ikke kan spise noget om morgenen. Jeg ved godt, at der er nogle børn, der har svært ved det, men man kan godt påvirke dem. Man kan starte med et glas juice, og man kan starte med et stykke ristet franskbrød eller andet. Men hvordan står I som påvirkningsfaktor? Fordi I har jo så også muligheden for at sige, her er der de muligheder, og der er nogle begrænsninger på, hvor usundt man kan leve. Hvor meget kan I komme igennem med det? Eller hvor meget ligger børnene stadigvæk under for det omgivende samfund? Jamen, vi har det, der hedder sundhedslærer på skolerne, som indgår igennem det her 9-årige skoleforløb. Og så har vi hjemkundskab på 6. og 7. klassetrin, og det er jo klart, at der får de den berømte madpyramide for at vide, hvad det vil sige at leve sundt og leve mindre sundt.
Men det kan så åbenbart ikke lade sig gøre at lave en kantine, hvor det er totalt sundt, så det er den eneste påvirkning, de får. Men hvor ligger så jeres mulighed for at påvirke dem sådan rent praktisk? Men det kan sagtens lade sig gøre at lave sådan en kantine, men resultatet er jo, at vi ikke sælger ret meget. Ja. Jeg laver lige et sidespring til de spørgsmål. Der kørte en kampagne for nogle år siden omkring cigaretrygning, hvor man satte fokus på alle 5. klasserne og skulle gøre dem til røgfri årgang. Og nu har vi fået resultatet af den kampagne, der viser sig, at det har ikke givet en pind andet end, at man har udsat de unges rygestart med 1,5 år. Og det kan da være deprimerende. Der har været andre kampagner også, hvor man har kunnet konstatere, at de har ikke den effekt. Og der mener jeg, at i stedet for at bruge tonsvis af kroner på at lave disse store kampagner, som ikke virker, den omkring ecstasy, den har jo også fået et begrænset forløb, så synes jeg, at man skal satse på, at vi fra skolens side oplyser, og det gør vi, men også at satse noget mere på forældrene og gøre forældrene opmærksom på, hvad deres ansvar er. Jeg siger ikke, at alle forældre er uansvarlige overhovedet. Jeg er selv forældre til 2 børn på 9 og 12 år. Men det er altså et spørgsmål om at komme ind og fortælle ungerne de her de ting, der rettes om. Og så vil jeg godt slå fast, det er altså ikke et spørgsmål, at man skal bandlyse alt, hvad der hedder slik. Mine unger, de får lov til at vælte sig i slik fredag aften. Og det synes jeg er helt fint og rimeligt. Men alle de andre dage, så er der også noget sundt på menuen. Godt. Det har lige ringet ud til spiserekretær. Tak for lidt til dig, Erling Bylov. Vi skal tilbage og høre noget om den sundhedsmæssige vinkel på det igen. Jamen, jeg vil egentlig godt lige gribe fat, Tove, i den med forældrene, som Erling var inde på. Fordi forældrene er jo nok en meget god målgruppe. Til gengæld så ved vi også, at de er sådan ret svage over for den påvirkning, vi hører fra medierne. Og der synes jeg, at der er et paradoks eller et skisme. Fordi der er ustandslige forskere, der hele tiden modargumenterer en anden forskning. Så hører vi, at så er det usundt at drikke kaffe. Et halvt år efter er der en anden forsker, som så i pressen får meddelt, at det er sundt nok at drikke kaffe. Og sådan har vi også hørt det, den der omkring fedtet. Så nogen vil gerne spise fedt, så må vi ikke spise fedt osv. Den kører hele tiden med det resultat, at der er en gruppe, og det er jo nok forældregruppen, som bliver lidt forvirret med de resultater, de siger, jamen, hvor er troværdigheden henne i alt det her? Ja, jeg tror, du har ret i, at mange bliver forvirret, ikke? Men altså, der er jo nogle generelle grundlæggende budskaber, som der sådan set ikke er tvivl om, og som egentlig heller ikke synes bliver modsagt omkring netop med fedtet, ikke? Fordi det afspejler sig jo tydeligt nu med fedme og en stigning i sukkersyge og sådan noget, som vi kan se hænger sammen med fedme, lige så vel som der er heller ikke længere nogen, der er i tvivl om, hvad rygning forårsager og sådan noget. Ikke? Så der er nogle grundlæggende budskaber, vi har. Så er der nogle andre forskellige mindre ting, som man kan køre ud med. Og det er tit, så bliver de slået stort op, ikke? Og det er måske en lille bit undersøgelse, der er lavet, som er lidt usikker og så videre. Det er jo svært at vurdere, ikke? Men jeg synes, de grundlæggende budskaber, ikke, som handler om, at der ikke skal være alt for meget fedt i maden, og man skal have nogle gode mættende ting, ikke, som gør, at man hele dagen, kan man sige, er mæt og tilfreds. Ikke? Det er sådan de helt grundlæggende ting, som man ikke kan, det kan man ligesom ikke modsige. Så bliver der pillet ved dem, de andre ting ude i periferien, ikke? Og det er selvfølgelig svært, men det kan vi nok ikke lave om ved, fordi sådan er det i vores medieverden, ikke? Der vil ikke komme de der modsigende ting ind imellem. Men vi kan godt drage lidt en parallel, synes jeg, netop til, som Erling også var inde på, med rygningen. Altså, hvor man, nu er den jo vældig op i øjeblikket. Nu ved jeg godt, at vi bevæger os lidt ind på det, politikerne, der den sidste ende skal afgøre nogle ting. Ja, det er, hvorvidt der nu må ryges eller ej ude på skolerne. Ikke? Og den begynder sådan at stramme derhen, at sige, at vi har haft et frivillighedsprincip i mange år. Det har ikke virket. Det har vi også lige fået at vide af en undersøgelse, der har vist. Det virker ikke. Den modenhed, som man siger, der godt kan ligge ved eleverne og den påvirkning, forældrene har, den dur ikke. Skal vi gå ind og lave simpelthen, vi siger, det forbyder vi. Skal man inden for det samme område begynde at sige, at vi nu indfører vi tunge bespisning i skolerne med det gode, gamle madpakkesystem? Ja, altså, jeg vil sige, jeg synes i hvert fald, det er et forkert signal at sende, at man for eksempel kan købe cola og chips på en skole. Det kan man heller ikke. Nej, men det kan man. Sodavand kan man i hvert fald købe på nogle skoler, og det synes jeg er et forkert signal at sende. Og det kan man godt sige, vi kunne indtil 1. april, der kunne man godt købe slik på Vejleborg skolen, ja. I 12. kvartererne. Ja. Og det har vi taget konsekvensen af. Vi kan ikke det ene øjeblik stå og sige, at man skal leve så sundt, så næste øjeblik langt slik over listen. Ikke? Men så det er forbudt, og det er på trods af, at vi havde et meget, meget lille sliksalg. Det lå på mellem 100 og 200 kroner om dagen for alle eleverne. Men jeg synes på ingen måde, man skal ind og sige tvang omkring kost og sådan noget, fordi det kommer vi altså ikke nogen vegne med. Jeg tror ikke rigtig så meget på tvangsbudskaber, men der skal en holdningsændring til, fordi det handler meget om, at vores fortravlede verden og i det samfund, vi lever i nu om dagen, der er der ikke tid til at stå og
kæle for maden og købe masser af lækre råvarer og forberede. Så det bliver derfor, man vælger den hurtige mad. Og den er så desværre oftest fed, ikke, når du køber sådan hurtig, færdig, nem mad. Så det er jo ikke noget, vi lige laver om fra i dag til i morgen, vel? Men det er noget med at prøve at gå ind og påvirke og sige, at maden er så vigtig, så den må vi også bruge lidt tid på. Ikke? At man engang imellem skærer lidt ned på, hvad vi ejer, fjernsynskiggeri eller andet, ikke, og siger, så bruger vi tid på at lave mad, og det kan man lave sammen med sine børn, fordi det er en hyggelig tid, man også har sammen med det. Så der skal lidt en holdningsændring til også, tror jeg, for at vi kommer igennem. Nogle gange kunne man måske også sige, at det var lige så vigtigt at lære at lave mad, at børnene lærer at lave mad, som at løbe til alle mulige fritidsaktiviteter, men det er jo så den prioritering, familierne gør i dag, ikke? Ja. Erling, vil du? Jamen, altså, kunne vi løse alle problemer ved at lave nogle forbud, så ville det da være fint nok, men jeg tror ikke på de her forbud overhovedet. Og jeg synes, vi skal passe på med at sige, at det er også politikernes ansvar, at der bliver udstedt nogle forbud. Det er noget fnider. Vi der sidder her rundt om bordet, vi er nogle voksne mennesker. Vi ved godt, hvis vi går hen og tænder os en cigaret bagefter. Jeg gør ikke, du gør heller ikke. Men gør man det, så er det altså ens eget ansvar, og der må man jo tage konsekvenserne af på længere sigt. Med børn kan det noget andet, og der mener jeg, at de i første omgang skal rådgive. Og jeg kan da huske, dengang jeg var lille, mine forældre fortalte mig, at det er usundt at ryge. Og alligevel så var der nogle gange, hvor jeg røg i smug. Og det tror jeg ikke, man kan dæmme op ved at lave forbud og sige, at børn må ikke ryge. Men jeg synes, det er et godt signal at sende ud fra en skole, at man stræber på at gøre skolen røgfri. Er det et område? Jeg kan godt lige sige noget med hensyn til oplysning om sund kost og levevis. Der gør vi jo altså også som sundhedsplejersker et stort stykke arbejde. Nu sagde jeg, at vi kom ud til spædbørnsfamilierne, men vi taler jo med alle skolebørn. Cirka en gang om året har vi kontakt med dem, ikke? Og der har vi jo de emner op altid med en sund levevis og kost og motion, ikke? Så de bliver i hvert fald påvirket og får en viden. Men ved du, erfaringsmæssigt, at mange af de undersøgelser, man laver, der er nogle områder, og hvis man spørger folk, hvor meget fjernsyn ser du, så lyver de faktisk omkring det, fordi de siger i undersøgelsen, de ser mindre fjernsyn, end de faktisk gør. Og de har så også vist sig med rygning, de ryger mindre, end de faktisk gør, og det viser sig også mange gange, at de kostundersøgelser spiser folk altså her, lidt mere over i den usunde, end de egentlig påstår, de gør. Er det et problem for jer i det arbejde, når folk sådan, på den måde sådan lidt bevidst, egentlig forskyder det lidt over for at få sådan lidt syndsforladelse? Ja, vi kan da helt klart se det nogle gange, sådan må det være, ikke? Fordi hvis du sidder med et barn, ikke, som netop er overvægtigt, ikke, og det de fortæller også, at de spiser, ikke, så kan vi sige, at det kan ikke passe, fordi det hænger ikke sammen. Ikke? Sådan vil det jo nok være, ikke? Og et eller andet sted ved de det nok selv. Ikke? Jeg synes ikke, det er et stort problem, fordi det kan man nok ofte godt skralde af hernede, så man kan godt se, hvad det er, det handler om, og vi pynter alle sammen lidt på det. Ikke? Så men man skal nok meget, altså prøv at lade være med at snakke sund mad, har så fået den der lidt odiøse klang, ikke? Altså at man lidt siger, at vi skal have god mad alle sammen, ikke? Og god mad er utrolig bredspektret, ikke? Der er meget, ikke? Altså vi ligesom prøver at lade være med at komme ind og have nogle pegefingre og sådan noget, ikke? Men påvirker, og igen i en kantine, at man går ind, ikke? Og siger, at der skal bare være nogle gode tilbud, og sådan er det. Men jeg gider ikke komme med en store dampkammer, og dengang jeg selv røg, det er nogle år siden, der var jeg stang irriteret over folk, der hele tiden kom og sagde, lad nu være med at ryge, ikke? Og det er usundt, hvad det er. Det vidste jeg godt, ikke? Og på nøjagtigt samme sæt minder folk, de spiser chips, man skal lade være med at stå og sige, nu er det også noget usundt, ikke? Ja, vi spiser usundt en gang imellem, og det synes jeg, man skal have lov til. Ja, men det er så også vigtigt at oplyse dem om, fordi nogen ved jo rent faktisk ikke, at hvis du spiser en pose chips, så har du faktisk dækket dit kaloriebehov ind for hele dagen. Der er jo nogen, der overhovedet ikke ved det, så det skal man jo altså heller ikke. Det er jeres opgave, det er vores opgave, og først og fremmest forældrens opgave. En af de ting, man diskuterer med hensyn til kampagner, og også med hensyn til rygekampagner, det er, hvorvidt man skal gå ind og lave skrækkampagner med rygning for eksempel. Kunne man forestille sig, at man på et tidspunkt ville være nødt til at lave skrækkampagner med hensyn til mad? Altså fortælle noget direkte, og fortælle, hvor usundt er det, det man spiser. Kunne man gøre det? Jeg tror ikke, skrækkampagner det virker. Det tror jeg ikke vil være relevant i den her sammenhæng. Men man kan stille nogle fornuftige alternativer op, ikke? Sige du netop, som vi også tit gør, ikke? Vi har nogle meget gode pædagogiske billeder, ikke? Hvor du siger en pose chips sammenlignet med noget andet, ikke? Så kan du ligesom se, hvad er det, jeg vælger, ikke? Eller hvad er det, jeg vælger fra, hvis jeg tager en pose chips, ikke? Så er der ikke rigtig plads til andet, ikke? Men ikke skrækkampagner, den tror jeg ikke. Det er utvivlsomt, vores tid ved at gå, skal jeg lige sige, og det er utvivlsomt et emne, som fortsat vil blive debatteret også de kommende år. Og der er heller ingen tvivl om, at der er nok også et område, hvor der er meget religion i. Vi siger tak for nu og på gensyn.